Velkommen til alle sammen. Jeg hedder Iben, og jeg er museumsinspektør i Museum Sønderjyllands kunstenhed. Kunstenheden i Museum Sønderjylland dækker over to kunstmuseer. Det er Kunstmuseet i Tønder, og det er Kunstmuseet Brundlund Slot i Aabenraa. Og i dag der har jeg fået lov til at svare på nogle af jeres spørgsmål. Der er kommet en del ind, og jeg prøver at se, om jeg ikke kan svare dem så godt, som jeg kan. Vi har fået et spørgsmål fra Anemona og Vibke. Tak for det. Jeg vil gerne høre noget om vores kunstsamling. Om vores store kunstsamling. Og det er en stor kunstsamling, vi har i Museum Sønderjylland, fordelt på de to kunstmuseer. Det sjove er jo også, at vi på mange af de historiske museer også har kunst hængende, men de hører ikke til hos os. Kort sagt, så har vi på Kunstmuseet Brundlund Slot i skrivende stund 4.486 værker. På Kunstmuseet i Tønder, der har vi 2.632. Og det er jo noget, vi er rigtig glade for at ændre sig en gang imellem, forstået på den måde, der kommer flere til. Kunstsamlingerne på de to museer afspejler de to missioner, som de museer har. På Kunstmuseet i Tønder, der arbejder vi med den nordiske kunst. Og på Kunstmuseet Brundlund Slot, der arbejder vi med de sønderjyske kunstnere. Jeg arbejder til daglig på Kunstmuseet Brundlund Slot, så det er selvfølgelig også den kunst, jeg ved mest om og kommer til at snakke mest om i dag. Her på slottet, der har vi sønderjyske kunstnere. Det vil sige, at man skal være født eller have en helt særlig tilknytning til området hernede. Det er både Sønderjylland, men faktisk også syd for grænsen. Vi plejer at sige sådan lidt i daglig tale, at vi dækker kunsten og kunstnerne i hertugdømmerne. Det vil sige det gamle Nordslesvig og Slesvig, Holsten og Lauenborg. En af de største kunstnere, vi har i vores samling, og som også er meget populær, det er Franciske Clausen. Af hende, der har vi faktisk 2.500 værker. Det vil sige, at godt lidt over halvdelen af vores kunstsamling her på slottet er Franciske Clausen. Det er vi rigtig glade for. Og det er en samling, som kommer fra en fond, som har håndteret alle Franciske Clausens efterladte værker, og de opbevarer dem her hos os. I gamle dage der var de oppe på Trapholdt i Kolding, men omkring 2011-12 der kom de herned til os. En af de andre kunstnere, som vi er rigtig glade for her i samlingen, det er C.V. Eggersberg. Han hører til den lidt ældre garde, kan vi vist roligt sige. Franciske Clausen blev født i 1899, og C.V. Eggersberg han hører til i det, vi kalder guldalderkunsten. Guldalderkunsten var fra omkring 1800 til 1850. Af Eggersberg der har vi 26 værker, og det er forholdsvis mange. Faktisk er vi et af de museer uden for hovedstadsområdet, som har allerflest af dem. Og det er vi rigtig, rigtig glade for og ret stolte af. Det fede ved Eggersberg, det er, at han er født ude i Blåkrog herude på Varnæsland, lige uden for byen. Så han er jo virkelig en af de bysbørn, som er født og opvokset tæt på. Franciske Clausen, hun er også født og opvokset her i Aabenraa. C.V. Eggersberg, han malede hovedsageligt landskabsmalerier og portrætter. Han var marinemaler, og han var portrættør. Og han malede inde i mestendels i København. Han malede faktisk ikke særlig mange sønderjyske motiver. Det er vi jo rigtig ærgerlige over, for det kan vi godt have rigtig meget af i samlingen. Han har lavet en enkelt tegning hernede fra Nybøl Nord. Det var fordi, at i 1820'erne, der var han hjemme og besøgte sin gamle mor i Blans. Og der malede han et enkelt landskabsmaleri, som i dag hænger inde på Statens Museum for Kunst, og han lavede et par tegninger. Vi kan heldigvis følge i hans dagbøger, han har rejst rundt, og hvad han har malet hernede. Men det er desværre ikke særlig meget. Og det hænger jo sammen med, at han blev uddannet i København på Kunstakademiet derinde. Og det var også der hoveddelen af hans klientel boede. Det vil sige, det finere borgerskab og adelen og kongen, som bestilte malerier af ham. Derfor havde han heller ikke særlig stor grund til
at komme tilbage til Sønderjylland, andet end at besøge familien selvfølgelig. Franciska Clausen interesserede sig rigtig meget for den avantgarde, hun mødte ude på sine rejser på forskellige kunstakademier rundt omkring i Europa. I starten af 1900-tallet, der rejste hun fra Aabenraa til forskellige store kunstcentre, både i Tyskland, men også Paris, hvor hun blev uddannet af forskellige kunstnere, som alle stod for meget forskellige kunstretninger. Dem prøvede hun alle sammen af, men dem hun nok er allermest kendt for, det er de mere konstruktivistiske billeder, hun har lavet. Blandt andet vores hovedværk Skruen, som hun malede i 1826. Den malestil var inspireret af alt det nye, der foregik ude i verden af industri og maskinæstetik. Det inspirerede kunstnerne til at male mere abstrakt og male i mønstre og bryde tingene ned i nogle mere forenklede former, og det gjorde Franciska Clausen også. Senere gik hun helt over i en total abstraktion. Afslutningsvis så kan vi jo fortælle om kunstsamlingen, at på Brundlunds Slot så dækker det fra ca. 1700-tallet og helt op til i dag. Det vil sige, at vi også har en del samtidskunst. På Kunstmuseet i Tønder, der går det fra ca. slutningen af, eller anden af halvdel af 1800-tallet og op til i dag. Det vil sige, at vi lander i den europæiske, for Kunstmuseet i Tønders vedkommende, nordiske modernisme.